Når man går på sådan en... Hej, velkommen til AA Vlogs. I går der var vi ude ved Høm Skov, eller Høm Mark. Og i dag der er vi ved Ringsted, hvor vi rigtig kan se biodiversiteten her i vandet. Nå, hej. Hvad så? Jamen, så har Alexander lige tabt hans telefon ned i mosevandet. Men så er der frokostpause. Så er der frokostpause nu. Og på første pitstop på vej mod træet. Så er vi nået til anden spot. Det her det bliver kendt som fiskesædet. Skål på den. Hej, velkommen tilbage. We love green. Go. Don't look at us green. Det er det fine træ, det her. Det lækre træ, vi er gået så langt for. Det er eddermame lækkert, det her. Det er. Hold kæft, det er Jeg flot. kan se udsigten over hele Ringsted by her. Det er altså lækkert. Ej, hold nu kæft. Hold kæft, det er lækkert, mand. Så skal vi lige have en øl ved træet, og så går vi videre et eller andet sted. Så går vi bare videre hen. Ja. Så går vi bare. Så er det, vi kommer ud til skov ved Ringsted. Vi hopper over nogle hegn, fordi det er faktisk køerne, der plejer at bo her. Men nu låner vi lige af dem. Nej, vi er færdige nu. Vi er præcis til pitstop her. Los Bengos. Vi er ude at gå en rigtig lang tur. Vi er ude ved The Tree of Life. Så vi kan godt være godt trætte nu. Vi kan se, at vi har kolort og alt muligt lort på vores sko, ikke? Men ja. AA Vlogs, tak fordi I så med. I må meget gerne komme tilbage igen. Husk at like og subscribe. Vi kan godt lide vores content. Husk at kommentere, fordi at vi elsker jer. Vi ses i næste video. Hej.